Hvalsø Kirke. I disse coronatider holder vi desværre ikke gudstjenestearrangementer, men vi kan stadigvæk kommunikere via nettet. Kirken står her stadig og har gjort det i århundreder, i fred og harmoni og i krisesituationer. Mennesker i alle af livets situationer er kommet her, fra de var helt små til de blev ældre, når de var glade, når de var triste og når de havde mistet modet. Hvalsø Kirke er lige blevet kalket og står enormt flot, smuk og hvid. Glæd jer til at komme herind, når vi er kommet på den anden side af corona. Men lige nu vil vi prøve at glemme alt om den, og i stedet træde ind i kirkens meditative rum. Sammen bede. Gode Gud, vi bliver urolige og bange, når vores samfund og verden omkring os så drastisk forandrer vores muligheder for at færdes og mødes, som vi er vant til. En sygdom, der spreder sig uden for vores kontrol, skræmmer os og medfører bekymringer for helbred, økonomi og fremtid. Derfor beder vi. Pas godt på mine kære og mig, og lad os passe godt på hinanden. Lær os at være tålmodige derhjemme og finde veje til at nå hinanden på nye måder. Lad ikke frygten få os til at lukke os inde om os selv, men lad os holde fast i de menneskelige fællesskaber og finde måder at vise dem på, selvom vi ikke kan mødes. Gode Gud, du holder os i dine hænder, og ingen er uden for din omsorg. I dine hænder må vi også lægge vores frygt og vores magtesløshed. Tak, at du magter, hvor vi ikke magter mere. Tak for livet, kærligheden, og for at vi er dine børn. Bibelen i det nye testamente i Johannes evangeliet kapitel 14 står der: Jeg lader min fred blive tilbage hos jer. Den fred, jeg giver, er ikke den samme fred, som den verden giver. I skal ikke være urolige eller bange. Amen. Jeg vil læse et lille udsnit af den svenske forfatter og præst Thomas Sjödins sidste nye bog, Stol på, at det vil lysne, som er udgivet på det danske forlag Bogsalongen, Bodel. Den ser sådan her ud. Og afsnittet, jeg vil læse, relaterer til bogens titel. Stol på, at det vil lysne. På gangen på mit arbejde er der et toilet, der er en øvelse i tiden. Det fik for nogle år siden en lettere renovering og fik i den forbindelse også en ny belysning. Det er armaturer, der er udfordringen. De tænder og slukker ved hjælp af en sensor, der registrerer, når man kommer ind i rummet. Og den fungerer, men en lille smule for sent til, at det føles behageligt. Jeg har mit kontor så tæt på, at jeg både kan se døren og bevægelsesmønstre hos de besøgende, der har brug for at anvende faciliteterne. De går ind, men kan ikke finde nogen kontakt, kommer ud igen og leder efter kontakten udenfor, uden held. Derefter går de meget tøvende ind igen, standser op i døråbningen og ser endnu mere usikre ud. Det er på det tidspunkt, jeg plejer at råbe fra mit kontor. Gå bare ind, lyset tænder af sig selv. Det stadig gentagende øjebliksbillede er jo umuligt ikke at fundere lidt over. Situationen er alt for velkendt til, at man kan modstå fristelsen til at sætte den ind i en større sammenhæng. Det handler om alle de tilfælde i vores liv, hvor lyset ikke tændes i tide, hvor mørket er det eneste, man ser. Og her er jeg i godt selskab. Thomas Tranströmer har den samme tanke i et af sine mest kendte og elskede digte, Subartianer. Der skriver han om, at der er så meget, vi må stole på for at kunne leve vores daglige liv, uden at synke til jorden. Så når lyset på trappen går ud, og hånden tillidsfuldt følger det blinde gelænder, der finder vej i mørket. Alt for ofte tvinges man til at indse, at livsvandringen ikke består af en række valg, hvor man i fred og ro kan spekulere over, hvilken vej der er den bedste eller rigtige. Før eller senere kommer vi til de passager, hvor lyset af en eller anden grund slukkes, og det næste skridt er alt andet end givet. Der er ingen kontakt, hverken på indersiden eller ydersiden. At gå videre kræver et mod, man ikke synes, man har. Alle, som har været eller er i den situation, ved, hvad jeg taler om. Men hos Tranströmer er der ikke kun den pludseligt mørklagte trappeopgang. Der er også det gelænder, der i overført forstand kan være Gud.
men også en af alle os andre. For det er her, vi kommer ind i billedet. Vi, der har været der selv og har gået igennem en lignende mørk strækning. Vi er mange, og vi er ikke eksperter i at se i mørket. Det eneste, vi egentlig har at give, er vores erfaring. Med den kan vi blive hinandens gelændere, i stedfortrædende håb for den, der netop der ikke kan se noget lys. Det er på det tidspunkt, vi kan hviske til hinanden. Vi må stole på, at det vil lysne. Øve os i det, der er et af tilværelsens smukkeste ord. Tillid. Eller som jeg hørte mig selv sige til en ny ven, som stod i den der døråbning på arbejde og så forvirret ud. Man skal bare gå ind i mørket og stole på, at lyset bliver tændt. Jeg vil slutte af med at synge en salme af den tidligere biskop Johannes Johansen, nummer 588 i salmebogen. Herre, gør mit liv til bøn, tøm for krav og tøm for løn, fyldt med sandhed, fyldt med ånd, fyldt med handlekraft min hånd. Jordens mindste suk og skrig, hør os lyt i himmerig. Du er nær min ven, mit værn, Gud uendelig og fjern. Nær som hunger og som tørst, du er sidst og du er først. Lyset først i verden sat, lyset i den sidste nat. Du den højeste Guds søn, et med mig i hans dagbøn. Ingen vej du kunne se, da du bad Guds vilje ske. Da du bad den sidste nat, hvorfor har du mig forladt? Helligånd, Guds åndedræt, lad du mig at bede ret. Bed for mig, som ikke ved, hvad der tjener til min fred. Ære og bær mit suk og skrig, som din mand til himmerig. Ha' det godt. Pas på hinanden.